Lef Podcast præsenterer Vintermørke. Kapitel 3. Hverdag. Vinteren havde omfavnet hovedstaden Stesia med et iskoldt åndedrag, og solens første stråler malede et maleri af frost og glimmer på byens forladte gader. Snekrystaller dansede som stjernestøv i morgenskyen, og en tåge af mystik indhyllede hovedstadens gader og stræder. Hævede spir og kupler stak op mod himlen som stolte monumenter over en svunden tid, mens byens floder var frosset til. Og midt i denne vintermorgens fortryllende skue sad Gert Gauden i sit tårnværelse, hvor de første solstråler skar ind gennem sprækkerne mellem de tykke gardiner. Gert sad i sin yndlingsmorgenkåbe, en prangende pink morgenkåbe, der næsten syntes at skinne i det svage morgenlys. Gert Gauden, Valeriens mægtigste troldmager, lod sine fingre glide over de gamle pergamentruller og støvede bøger, som han havde fundet frem, og ved siden af dem lå pengene pænt stablet. Han havde betragtet dem hele morgenen, mens han drak sin kaffe. Hvor var det egentlig nemt at stjæle, hvis man er magiker, tænkte han. Faktisk skulle samfundet være taknemmelige for, at magiker også almindeligvis var ordentlige mennesker. Jeg mener, tænk, hvis magiker begyndte at nære sig ved tyveri. Faktisk burde en stat sikre gode indtægtsmuligheder for magikere, når man tænker på, hvad de blev nødt til at gøre, hvis de blev fattige. Han besluttede sig for at skrive endnu et brev til kongen med denne nye argumentation, dog uden at nævne hans eget engagement i kriminalitet, naturligvis. Men alt i alt var han meget tilfreds med udviklingen, forstået på den måde, at han nu ikke skulle bekymre sig i lang tid. I dag ville han gå ud og handle nogle ting herunder en avis, da han for længst havde opsagt sit abonnement. Og så ville han købe den laksefarvede cardigan, der hang i vinduet hos Græder Saks. Køleskabet skulle fyldes, han skulle til frisøren, og i aften ville han lave et særdeles godt måltid, et som han ikke havde haft råd til længe. Stuvet oksekød, krydret med løg og paprika, og så en kraftig rødvin til. Det skulle blive godt efter 2 års redsomhed. Det var en kold, men opmuntrende oplevelse at gå ud i byen og deltage i dens fremmede med penge på lommen. Uden penge stod man uden for samfundet. Det havde Gert lært og gav i den anledning skillinger til de hjemløse for første gang i sit liv. Han købte ind, drak varm vin ved en af de praktiske bruder og nød at være omgivet af liv og mennesker. Mange genkendte ham og hilste venligt, hvilket pudsede hans selvværd og selvtillid betragteligt op. Sådan skulle det være at leve. Han var hjemme igen 5:30 og hyggede sig med at stille alle de nykøbte varer på plads og hænge den nye cardigan ind i klædeskabet. Og så gik han i køkkenet og kokkerede den lækreste stuvede oksekød, krydret med løg og paprika, og en kraftig rødvin til. Det var hans indsigt at studere krystalkuglen efter maden, men måske fik han lidt for meget rødvin, for allerede 7:30 måtte han kapitulere og gå i seng. Han havde sat krystalkuglen frem på skrivebordet i arbejdsværelset, men dækkede den nu til med et stykke sort stof. Måske er jeg alligevel for træt til at studere krystalkuglen, tænkte han, men jeg kan jo selvfølgelig finde lidt læsestof om emnet. Han ledte på hylderne og fandt De sande vanehajs forunderlige bog. Han mente nok, at der i den var nogle kapitler om de originale vanehajkrystaller. Og så kunne han dedikere dagen til at studere krystalkuglen i morgen. Han glædte sig af og iførte sig sit varme nattøj, før han kryb ind under den tunge dyne i den gamle knagende himmelseng. Så slog han op i den gamle bog og begyndte at læse i skæret fra olielampen på natbordet. Han kendte naturligvis godt til vanehajs krystalkugler, men det var rart lige at få læst op på det. Krystalkuglen blev opfundet af Kristil, en vanehajkvinde fra dengang vanehaj boede i Idu. Man kendte allerede til ritualer på den tid, som vanehaj brugte til at forøge deres kapacitet af vilje, men på et tidspunkt i 2240 rim, altså for mere end 3000 år siden, fandt vanehaj det største stykke ritual, som nogensinde er blevet fundet, og det var ud af den, det lykkedes Kristil at udhugge og slibe 12 kugler, der i øvrigt blev opkaldt efter hende selv, Kristilkuglerne. Faktisk er det lige præcis hendes navn, der senere blev til begrebet krystal blandt menneskene. Hensigten med krystalkuglerne var at fremstille en kilde til endnu stærkere vilje end de almindelige små ritualer. Men det viste sig, at de også havde en anden funktion, nemlig at man kunne se og tale til hinanden gennem dem, uanset afstand. Og med den opdagelse blev krystalkuglerne fordelt blandt de store vanehajmestre, der brugte dem til kommunikation helt frem til år 32 før rim, hvor vanehaj besejrede sig selv og for altid knuste deres egen art og civilisation. Ja, det vil sige næsten. De sidste vanehaj flyttede ind i menneskenes samfund og fik børn med dem, og det var på den måde, vanehajblodet kom ind i mennesket. I bogen læste han, at man ud af de 12 krystalkugler kun kendte til 4.
Den ene var udstillet på Mytologisk Museum i Weihain, den anden var udstillet i Arkeologiske Museum i Beringrad, mens de to sidste blev opbevaret i private samlinger. Nærmere bestemt troldmæren Alsim Salankas samling i Rumenoth og Moritz Malifaux samling i Arkad. Malifaux, tænkte Gerd. Han kendte udmærket til Malifaux, en troldmæger, der måske kunne være på niveau med ham selv. De havde studeret sammen under Mester Batang og havde lavet mange tåbelige ting i deres ungdom. Også ting, man ikke måtte. Men på deres sidste studieår gik Malifaux dybere ind i den dunkle magi, og det var til trods for, at Mester Batang gentagende gangen havde advaret imod det. Gerd havde dyb respekt for Batang og vidste, at han ikke ville sige sådan noget, hvis det ikke var vigtigt. Alle magikere og troldmager vidste, at der var en dunkel side af magien, selvom det kun var de færreste, der havde studeret nok til at vide, hvad den egentlig gik ud på. Og det var der en god grund til. Selvaner har advaret mod at gøre det, fordi forskningen i Kikvulfaren, som man kaldte den dunkle magi, også var mørkets forførelse og et sikkert tab af forstand. Det var Vanerheimanden Dukata, også kaldet den gale Vanerheimer, der omkring 2240 rim omtalte Kikvulfaren for første gang i en fordækt bog om en verden uden navne. Og han blev gal af den viden, han søgte. Gerd ville ikke følge Malifaux af den dunkle sti, og derfor skilte deres veje. Siden da havde han ærligt talt hverken tænkt eller hørt fra ham. Og det var nu ikke så underligt. Malifaux var en enspænder, der holdt sig for sig selv og ikke gad sin omverden. Han kom af en meget rig familie, og det sidste Gerd havde hørt om ham var, at Malifaux havde overtaget sin forældres hus i Kragenæs, efter deres død og var flyttet ind. Gerd lagde bogen fra sig og lukkede øjnene. Han nåede lige at nyde tanken om, at han nu selv var indehaver af en ægte krystalkugle, ligesom Malifaux, før han faldt i søvn.